Jeg vil gerne leve mere dansk at regne, ligesom det. Jeg vil gerne, at jeg skal sige skål, dansk skål. Men jeg kan ikke. Lad os alle bede, vor far i himlen, giv os at leve i frihed og glæde som dine kære børn, og ikke som slaver af falskhed og frygt. Jesus Kristus, lad dit ord lyse klart og myndigt, og afsløre alt det forlorne og pralende hos os. Privat. Privat eget. Privat livet. Privat ejendom. Privat person, privat skole, det har aldrig været i privat skole. Problematisk.
Da jeg kommer ud fra kirken, så kan jeg se, at der var mange, rigtig mange demonstranter. Rigtig, rigtig mange. Og så holdt der en stor bus lige ved siden af kirken, ikke? Det var den bus, hvor alle de irakere skulle ind og blive kørt til Ellebæk, eller hvor det nu var. Ja. Jeg kom ud fra kirken, jeg ser rigtig mange demonstranter, og jeg kan se, at folk var meget hisige, du ved, ikke? Og de prøver på at hjælpe os, og de prøver på at støtte os. Og, ja, og jeg var meget glad for, at jeg ikke var alene den nat. Der var rigtig, rigtig mange, der var sammen med os og prøvede på at støtte os, prøvede på at hjælpe os. Selvom mange dem blev slået. Det er rigtig vigtigt, at vi passer på hinanden. Vi holder ro, og vi husker, at det er en 100% ikke voldelig protest, vi er med i. Så pas rigtig godt på hinanden. Og husk, at ingen er udvist, før de sidder i et fly. Det er ikke sådan, at vi giver op nu. You have family, and you have a family. I have a friend that got everything to do with farm last night. Last night. Se, at tjørn og tissel lever side om side med druer og finer i forhold til at leve op til Jesu krav om kærlighed og barmhjertighed i forhold til andre mennesker. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd.